Vi lever i en verden, hvor det kan være svært at kende forskel på, hvad der er kunstigt og hvad der er ægte. Om du taler med en person eller en robot. Og hvor du kan besøge et hotel uden at møde et eneste menneske. Hos App Hansen Hotel Group tror vi på det ægte. Et smil. Et personligt tip. Hos os bestemmer du selv, om du er til service eller self-service. Vi tror på det gode værtskab, personlighed og på forskellighed. Det, at vi ikke er ligesom de andre, det er det, der gør os interessante. Hvis alle var ens, ville livet være kedeligt, ikke? Derfor har vi mange forskellige typer hoteller og hostels på de bedste adresser i København og Aarhus, så vi kan tilbyde noget for enhver smag. Både til vores gæster og vores medarbejdere. Det er jo sådan med service. Det kommer indefra. Ligesom lysten til at gøre sit bedste. Hvis du kan nikke ja til begge dele, har vi et job med ordnede forhold, tillid og gode karrieremuligheder. For ikke at tale om kollegaerne, der mere føles som familie. For her handler jobbet også om det, vi laver uden for jobbet. Sociale events og uddannelse for eksempel. For når vi har det godt, har vores gæster det godt. Et smil smitter, og nærvær opstår. Med en ambitiøs tilgang får vi gæsterne til at komme igen. Ligesom det får vores medarbejdere til at blive her i mange år. Sammen arbejder vi for at være Danmarks mest lønsomme og interessante hotelvirksomhed blandt kunder, gæster og medarbejdere. Leder du efter et job med det ægte i centrum, og hvor der er plads til dig, præcis som du er? Så bliv en del af App Hansen Hotel Group.